Den her video skal handle om at leve et gældfrit liv og hvordan du opnår det. Mit navn er Bejle Grønbaum. Jeg driver bloggen og virksomheden Penge og Frihed, som har til formål at hjælpe dig med at blive økonomisk overhængig. Og en vigtig del af det her med at være økonomisk overhængig er selvfølgelig ikke at have nogen gæld. Fordi gæld suger penge ud af din økonomi. Gæld gør dig fuldstændig handicappet i forhold til at være økonomisk overhængig. Det er svært at blive økonomisk afhængig, hvis du har gæld. Godt. lad mig lige prøve at vise, hvor hvor handicappet du egentlig bliver. De fleste folk tror, at det der med gæld, det skal bare leve livet. Når man køber bil, skal man have bilån, når man køber hus, skal man have og så osv. Men ikke nødvendigvis, der er mange andre måder at leve livet på. Jeg skulle selv købe en større lejlighed for nogle år tilbage, jeg var blevet mor. Og der skulle også være plads til børneværelset, som du kan se her i baggrunden. Og jeg diskuterede lidt med nogen fra mit arbejde om, hvilken lejlighed jeg ville købe. Og så kom jeg til at sige, at jeg ikke ville have gæld, når jeg købte en større lejlighed. Og der blev simpelthen så stille, man kunne have tabt en nål og hørt det. Og det er jo sådan, det var en journalistisk arbejdsplads. Og der blev tastet, og der blev snakket i telefon, det blev helt stille. og dem, der tastede, de stoppede og kiggede op på mig. og jeg kunne lige så godt have sagt, 3. verdenskrig, eller jeg kunne have sagt et eller andet stikord, men det jeg sagde, jeg har ikke nogen gæld, jeg kan købe en større lejlighed, det fik virkelig folk til at spise ører. Og jeg havde aldrig tænkt over, at det var specielt sådan. Altså, jeg ved godt, mange folk er gæld, men jeg var ikke Klar over, at, det var sådan, at folk ville stoppe alt, hvor det var midt i, og glemme, at der var en, der talte i røret, fordi jeg ikke havde nogen gæld. Det er jo åbenbart ret vildt, men det er meget, meget simpelt og meget, meget nemt. Jeg har altid undgået gæld, og det her er grunden til, hvorfor jeg har undgået gæld. Da jeg øh, læste, havde jeg noget studiegæld, en lille smule, øh, og jeg regnede på, hvor meget det egentlig ville koste mig. Øh, på det tidspunkt var den rente omkring 4,5 øh, Renten er jo meget lav i dag, det var den sådan set også på det tidspunkt. Øh, så hvis man har 100.000, nu har jeg taget nogle rundetal, så du kan følge med, ikke 5.000 og 100.000. Så, og så har jeg så skrevet op her, hvis man lægger 5 procent til. Og her, normalt så betaler man jo af, øh, og det har jeg så ikke gjort i det her eksempel, fordi jeg kender mange mennesker, som har, altid har noget gæld. Så har de noget studiegæld der, men så åbner de noget forbrugsgæld der, og så skal de... Så på en eller anden måde har de altid konstant i hvert fald 100.000 i gæld. Og du kan være, at du er en af de personer. Så lad os prøve at se, hvad det egentlig vil koste, hvis man altid et eller andet sted i sin økonomi har noget gæld. Og det er måske sådan cirka 100.000 til 5%. Ja, men du lut 10 år er gået, og du har betalt 55.133 kroner i renter. Det vil sige, at cirka halvdelen af det oprindelige beløb koster det at låne det beløb på 10 år. Det er jo super ærgerligt. Hvad så hvis vi tager det typiske bilån? det har siddet og kigget på, hvad en Ford koster. En billig Ford, 250.000. Et billigt bilån, 8%. Øhm, godt, hvad vil det så koste? 10 år er gået. De 250.000 blev til 500.000, hvis du ikke har fået betalt af. Det vil sige, at de oprindelige 250.000 har så kostet dig 150.000 i renter. Det der er med gæld, der er noget, der hedder Renders rente. Og øh, rente kan jo være meget magisk, hvis man investerer, fordi det betyder jo, at dit afkast også laver afkast. Og så kan du få en eksponentiel vækst, det vil sige, det vokser lidt, og så på et eller andet tidspunkt kan det virkelig fat, puh, og så ryger det op, så ligner det sådan en, skal jeg se, så inden for for kameraet, så ligner det sådan en, en hockeystav, sådan, puh, så tager det virkelig fat. Vi er ikke helt noget, der tilsyneladende vi regner videre, så ville du se, hvor vildt det vil blive. Øhm. Men, men det er jo vildt magisk, når man investerer her har afkast og afkast. Og omvendt er det helt vildt surt, når man har gæld at, have at betale renter. Og på et tidspunkt betaler du også renter og renter. Nu kan se her til sidst, så er det jo mere end 5.000. Altså det starter med at være 5.000, men her det er det jo en hel del mere end 5.000, du betaler øh, i rente. Fordi du også skal betale rente af renten. Et liv uden gæld. Hvordan skal du leve dit liv for at få et liv uden gæld? Og her er nogle af de vaner, som jeg indarbejdede. indarbejdet. For det første. Regel nummer et, Du skal bruge mindre end du tjener. Hver eneste måned. Brug mindre end du tjener. Lige meget hvad der sker, for en lønnedgang. Brug mindre end du tjener. Jeg, jeg øh, brugte selv øh, mindre end jeg tjente. Øh, og jeg gjorde det, at jeg satte øh, en automatisk overførsel over til en sparkonto. Til en konto, hvor, som ligesom var beregnet til der, hvor jeg havde min opsparing. Og det vil jeg anbefale dig at gøre. Så hver måned, sæt nogle penge over. Jeg satte 10.000 over. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg fik ud på Det var nogle gange 20.000, nogle gange 22, nogle gange 30. Jeg kan ikke huske, 24, 25, 25. Det vil komme lidt an på, hvad der skete med lønnen. Og jeg var i mange år singlet på en lille så jeg slet ikke brug for alle de penge, så jeg satte dem bare til side. Det er vigtigt, at gøre det først på en måned. Og hvorfor det? Jo, fordi de fleste af os lever et liv, hvor vi kigger på kontoen og tænker, at oh, der er mange penge tilbage. Hvad skal jeg gøre med resten af månedens penge? Jeg kender rigtig mange, der har levet på den måde. Især når man lige er færdig med studiet, og wow, jeg kan købe kopperbukser i den her måned, og næste måned, og kjole og sådan. Og mit forbrug i en periode, hvor jeg ikke rigtig var forsigtig, kunne jeg mærke, at det ligesom eskalerede en lille smule, fordi jeg kunne købe ret fede ting. Og jeg har også stadig i skabet kjoler til 4.000 og 8.000 endda. Helt skørt. Jeg var meget vild med Mark Jacobs på et tidspunkt, og det lå jo ligesom også i tiden med Sex and the City osv. Så, så brug mindre, end du tjener. På et tidspunkt fik jeg jo virkelig en, øh, en forskrækkelse. Jeg blev fyret, da jeg var på barsel. Og selv der besluttede jeg mig for, at jeg ville blive ved med at bruge mindre, end jeg tjente. Hvis jeg skulle under dagpengeniveauet, så jeg skulle have skruet min økonomi og prøve ned til under 10.000. Så jeg skar alt væk. Netflix, weekendavisen, alt øh, alting. Jeg skar simpelthen skar, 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 skar til at komme derned. Det kan man jo også kun, hvis man ikke har store gældsposter. Øh, regel nummer to. Betal altid med det samme betale hele beløbet med det samme. Hvad mener jeg med det? Jamen det er både at lade være med at betale med kreditkort, øh, og lade være med at øh, for de her afbetalingsordninger. De ser tit ret billige ud, fordi de får sat, sat den sammen, sådan er det er svært lige at regne i hovedet. Men nu kommer jeg lige med et eksempel. Lad os sige, at du kan betale 1000 kroner for noget, øh, og du kan vælge at betale med det samme, eller du vælger at betale 100 kroner over mange måneder. Lad os sige, hvis det er 24 måneder, jamen så betaler du 2400 det kan også være, at det var 12 måneder, men det er som regel en højere straf end det. Så ville det være 1.200, så ville det være 200 kroner, du betalte i straf. Men der var altid være en eller anden straf for, at du afbetaler over længere tid. Og regn det ud. Tag din lommeregner frem på telefonen. Og find ud af, hvor meget har det egentlig, så jeg betaler, og hvad vil det svare til i rente? Det er helt vanvittigt, hvis det, var, hvis det havde været rente. Så face it. Face, hvad det koster. Og er det den pris, det er værd? Eller vær med at tænke, om det er kun 100 kroner om måneden, eller hvad det nu er. Næste, Være minimalist. I mit liv så har det været meget op at skrue ned for tøjforbruget. Jeg blev også mor på et tidspunkt, og så var det ligesom ikke så praktisk med dyre kjoler, der kunne komme, der kunne komme til skade på legeplads og stiletter, som jeg elskede. Så i dag er det meget gummistøvler, og en top, og så et eller andet, som jeg synes gør det lidt ekstra. Men det er meget basalt, at jeg kan køre det samme igen og igen. Det er også det, man kalder en capsule wardrobe, hvis jeg kan sige det rigtigt. For dig kan det være noget andet. Jeg kender en, som var rigtig glad for at kunne ud og få en fredagsøl, og måske også en lørdagsøl. Og jeg mødte ham mange år senere. Altså jeg kendte ham, da jeg var teenager, og jeg mødte ham 10 år senere. Altså fortalte han, at han var holdt fuldstændig op med at drikke. Alt alkohol på fuldstændig slut. Og han havde sparet så mange penge på det. Og de penge, han havde sparet og investeret, det var han blevet økonomisk uafhængig af i en ret tidlig alder. Så tænk over i dit forbrug. Hvad, hvad, hvad kunne du vælge at sige farvel til i dit liv? Fremtidsfokus. Fremtidsfokus handler om at tænke på, hvor meget er pengene værd i fremtiden. Jeg har været ude for, jeg investerede under øh, finanskrisen. Jeg, investerede, jeg kunne desværre ikke investere i virksomheder, fordi jeg var øh, erhvervsjournalist, men jeg investerede i 2009, blev ved med at investere i 2009, i forskellige investeringsfonde. Øh, gerne dem, som, var, som lagde sig op af et aktieindeks, og de var så billige som muligt. Øh, og mine penge blev fjerdoblet over nogle år. Så og det har gjort, at jeg i dag tænker, at det er jo ikke bare 1000 kroner. Det er 4000, fordi det er det, pengene kunne blive til. Jeg tænker altid på det som, at pengene kunne blive fjerdoblet. Jeg ganger beløbet med fire, og det vil jeg også øh, foreslå, at du gør. Og så øg din indkomst. Og så siger du, ja, ja, Bejle, mm -hmm. min chef er rigtig sur, og jeg kan ikke øh, få en lønforhegelse. Jamen så øg din indkomst på en anden måde. Der findes mange måder at få en øh, indkomst på. Og jeg vil virkelig håbe for dig, at du har mere end én indkomst i dit liv. Vi taler meget, når man investerer om, at man skal sprede ens risiko, man skal diversificere med lidt finere ord, altså man skal investere i mange forskellige ting. Jamen prøv at tænke over det. Din hovedindkomst, du nok være dit lønarbejde, løn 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 har du anden indkomst til det? Hvis du ikke har det, så er du super sårbar. Så det er det vigtigste, ved, vigtigste sted at diversificere. Den sidste det er, at pengene skal arbejde for dig. Du skal tjene penge også, når du sover. Mange af os tjener kun penge, når vi går på arbejde. Det betyder, at du faktisk sælger din tid. Når du begynder at investere, så begynder pengene også altså at arbejde for dig, mens du sover. Og det er altså rigtig sket. Så du skal have dine penge ud og arbejde. Der er mange måder at gøre det på, og nogen kan godt investere i ejendom. Jeg er fuldstændig fan af at investere i aktier. Og jeg er meget fan af en meget, meget bestemt investeringsstrategi, som er den, den berømte riemann Warren Buffett bruger, altså value investing. Og det handler om at købe aktier, når det er billigt. Og det er ikke bare noget med at kigge på en kurs og sige... Uh, den er faldet meget. Nu skal jeg ind på kameraet. Den er faldet meget, så nu køber jeg den. Fordi det kan være en faldende kniv, altså en investering, der i virkeligheden ikke er noget værd. En investering, hvor aktien bliver ved med at falde, og du bare kommer til at købe noget, der virkelig er på vej ned mod bunden. Så du skal undersøge virksomheden selvfølgelig. Du skal regne på, hvor meget den her virksomhed egentlig er værd, og hvornår er den billig på aktiemarkedet. Det kan du lære mere om inde på min hjemmeside. Der har jeg en bog, der hedder Bliv fri, som er gratis, næsten gratis i hvert fald. Jeg må ikke sige, at den er gratis, for den er gratis i den forstand, at den kun koster din e-mailadresse, for at jeg skal kunne sende den til dig. Og jeg håber, at du vil lade mig beholde din e-mailadresse, fordi så vil jeg sende dig blogindlæg en gang om ugen. Og jeg spammer dig ikke ud over det. Godt. Hvis du kunne lide den her video, så like den gerne. Følg også gerne med i på siden på siden Penge og Frihed på Facebook og i gruppen, men der gerne ind i gruppen, alle er velkomne, som hedder Gruppen Penge og Frihed, og der er lidt mere liv ind i den gruppe, end der er på siden. Det var, hvad jeg havde at sige i den her video. Jeg håber, at du vil følge med.